Det er et metal, der er meget let nedbrydeligt, men også meget brandfarligt. I gamle dage brugte man magnesium som blitz. Magnesiums kemiske symbol er Mg og grundstoffet nummer 12. Man bruger magnesium og aluminium til sodavand og øldåser. Der er også en del magnesium i bilmotorer og det samme med fly. Det mest almindelige sygdom på for stort indtag af magnesium er diarré. Mennesket har brug for 0,3 til 0,4 gram magnesium per dag, afhængigt hvilket køn og vægt. I gamle dage lavede man magnesium af mønter. Magnesiums smeltepunkt er 650 grader, og kogepunktet er 1090 grader. Her er magnesiums kerne. Neon er meget kendt for neonrør. Neon er den næstletteste ædelgas efter helium. Ædelgas betyder, at det ikke vil reagere med andre grundstoffer. Flydende neon kan også bruges som kølemiddel og fungerer 40 gange bedre end helium. Neons kogepunkt er 246 grader. Neons smeltepunkt er 248 grader. Man bruger ofte neon som reklameskilte. Neon ligger på 5. plads over de mest udbredte grundstoffer i universet. Neons atomnummer er nummer 10, og her er kernen. Dette er plutoniums kerne. Plutonium bliver brugt til at lave A-bomber. Man tør ikke bruge plutonium i atomkraftværker. Plutonium er verdens farligste stof, og det reagerer kraftigt med ild. Plutoniums smeltepunkt er 639 grader, og kogepunktet er 3228 grader. Plutonium er et radioaktivt grundstof. Plutonium er et menneskeskabt grundstof. Plutoniums udseende er et slags skrotmetal. Der findes ekstremt små mængder plutonium i uranholdige mineraler i naturen.